Så Go! hvem skal sige hej nu? Det skal jeg. Nej, det skal du, Jo. ja. Tror du? Ja, så, ja. Jo. Nå, Det er ja. min tur! Jeg får instant flashback fra noget Hans og Grete. Jeg tror, det er meningen. Det der hund fra... Nå, nej, det er ikke engang hund, er det? Er det en kat? Det er en kat, det der. Nå. Okay, så skal man også lade være med at stå i vejen. Ja, ja, det er sgu da det. Norwegian winter. Okay, det er et svært spil, der foregår i Norge. Ja, mås... Your time will come, Witch Queen. Wheels are turning, yes, we are turning en dronning? You can know. Witch Queen, ja. Yeah. Altså, Witch Queen. Jeg tror, det... Ej. Cat lollipop. Ja, det lollipop, that was cat flavor. Okay, Witch Island er nok i Norge, så. Ja. Yeah. Queen Montcocker. Ej, det er lidt træls at høre på, egentlig. Ja, det er faktisk lidt irriterende. Må jeg snakke sådan resten af... Okay. Jeg vil sætte pris på, hvis nej. Okay. Jamen, så skifter vi igen, ikke? Jeg skal tilbage på Gunborg. Og nu skal der købes ind. Shopping! Jeg skal bare se. Jeg har 400, den næste koster 500. Det her, hvad kan det? Er den ikke lidt fristende, den der unicorn? Åh! Jo, den passer godt til min karakter, kan man sige. Worth more than der your house. Ja. Der står min gain health from attacking. Det er jo vampire style, det bliver jeg simpelthen nødt til at købe. Nothing says go butterflies like a bloody finger. Hørte du det? Hvad sagde den? Prøv, når du køber noget, så prøv at være helt stille. Det er helt perfekt. Se, hvad der er her. Increased damage from behind. Ah, det gider jeg. Og jeg vil næsten ikke have den samme som dig. Heals, carry it, friends. Okay. Den synes jeg, du kan tage. Nå, no. Sprint attacks, stuns jeg... enemies, can also charge your phone. Så er det ville det ikke være fesen, hvis jeg køber den samme som dig. Jo, det ville det næsten. Så tager jeg den siger, jeg har valgt den bedste. Den er kun 500, det kan jeg ikke. Så tager jeg den her, behind. Jeg slår alligevel. Så prøver jeg nu. Kaching! Det er fantastisk. Kaching! Nå. Har jeg penge til en igen? Fedt. Nej, det koster 400, så det... Det koster 400 for mig. Ja, der er du lidt bagud på penge, ikke? Vi kører ikke Rune of Something endnu, vi kører Rune of Nothing. Du skal slet ikke, du skal slet ikke. Altså, du er så beast, du er. Kan du komme ud over her? What? Nå, ja. Der er virkelig blevet beef om den her nu. Ja, det er... Altså, det er... Ej. En historie om fjendskab, det her spil faktisk også. Yeah. Co-op my ass. Det har ikke en skid med co-op at gøre det her. Det er dødhård gang konkurrence. Det bliver en ny e-sports spil det her. Eller... Måske lige... Ikke lige det her år måske, men... Der er der en versus mode. Den kan også godt anbefales. Den har vi jo spillet lidt. Den var lidt sjov, synes jeg. Yeah. Det var ret fedt. Der var faktisk også en bane, hvor man kunne spille soccer. Det var meget fedt. Ja, det var faktisk meget fedt. Sucker! Det var også det, jeg kom til at tænke på. Jeg går efter kisten herovre, eller tømme. Ja, må det være det, jeg tænker mig? Der var kun hjerner i, så det var det. Nå, okay, så kan det være det faktisk ikke så meget. Så synes jeg faktisk, det var lidt fod. Åh, jeg skubber ham ud over kanten. Nej, der var ikke nogen kant. Åh, han var. Jeg synes faktisk, de er ret hårde, de her. Ja, men de er rimelig tough. Eller det er i hvert fald meget liv. Eller, ja. Okay, de gør flyver. Ikke så meget for... Okay, jeg kan se, de har gjort skade på dig. Nu kan det godt være, at det er på grund af mit svær, jo. At hver eneste gang, jeg slår, så får jeg health. Men jeg synes umiddelbart ikke, at det har været... Det kan være, mit svær er faktisk bare lort og bare kan heal. Hvorfor skulle jeg egentlig have et svær, der kan heal dig, når du healer dig selv? Det må være hele ideen, Anders. You tricked me. Yeah. Ej. Så yeah! Tog du bare det hele. Ja. Sådan er jeg jo nogle gange. Yeah. Et møgsvin. Så vender vi det, du tager det hele, så man siger. Ja. Sådan kan det gå nogle gange.
Så vender vi Dale, du er et møgsvin. Ej, what? Sådan, jeg faldt ned! Ja, så vender vi Dale, jeg er et møgsvin. Jeg faldt ned derfra. Ja, så kan du lære det. Det kunne man åbenbart. Ja, men ja, mit hoved røg åbenbart ikke af. Så tager du alle i drains. Hallo? Kom her, hjælp. Det er faktisk lidt skørt, at den ikke deler den. Ja, den burde jo også. Ja, den også det, men den burde jo faktisk også hele dig. Så fik du i hvert fald noget der. Jeg smed lige min bunker. Efter jeg har fundet ud af det der trekant, man gav. Nu giver det jo faktisk mening at bruge trekant for mig igen. Jeg blev faktisk nødt til at have meget health, kan man sige, fordi ellers så kan jeg ikke bruge trekant. Hvad sker der? Skal vi bare videre? Er der en kat? Hvad skal vi? Jeg ved det ikke. Er der en ende, vi har overset? Jeg ved, den går i stedet. Der er en tøn. Nej, her. Der er en, hvad hedder det? Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan se. Sådan der, nu kommer den. Okay, en lille fakkel. Nej. Nej! Jeg rullede jeg lige ind i penge, hvis jeg ruller mig i penge. Det gør du lidt. Jeg synes, du er lige grådig nok, faktisk. Hvad siger du? Du har stadig mere end mig. Ja. Det er fordi, jeg ikke bruger alle mine penge lige så meget. Åh ja, det har jeg lige glemt. Det må da være derfor. Kamikaze! Ej, så penge, ej, hvor er det nede! Nu står jeg bare der og glor, mens du tager den lige foran snotten på mig. Det gør du bare lidt mere, det der. Skal du ikke tænke på. Og det gør jeg aldrig igen. Okay, for at være helt ærlig, så tror jeg vil spare sammen til et nyt sværd. Det er ikke særlig godt til ham. Det er kun godt from behind. Det er jo kun der godt for mig. Der står en lille trold hernede. Han laver bare insta... Han laver bare evig barrel roll, det kan jeg godt lide. Sådan. Hey. Hov. Det var faktisk lidt en fejl, men der er et andet. Ej, sygt. NÅÅÅÅÅ! Anders! Anders! Tag den. Nu eksploderer du dig selv i ren raseri. Hey, der er en ship. NEJ! ANDERS! Kan vi ship på noget? Du kan ovenikøbet købe et nyt våben nu. Det tror jeg også, jeg har tænkt. Det har jeg også tænkt. Ej, hvor er det psykonederen, det her. Det kan simpelthen ikke passe. Throws are longer and more lethal. Det er lortesvær. Greatly increased dive attack. Det må jeg anrette. Det er jeg en lille smule glad for, hvad du siger. Jeg tror, jeg venter. Jeg kan lige så godt sige det, som det er, Anders. Hvis du dør, ikke, så sætter jeg ikke dit hoved på plads, før jeg har taget alle tønderne. I hele banen. Ja. Så du siger, at du vil gerne have, at jeg dør et sted, hvor der er tønder i hvert fald? Ja. Det vil jeg gerne have. Og så håber jeg også lidt, at det tæller måske lidt ned i din prank. Jeg tror, du har flest kills. Du kan godt mærke, at jeg ikke er sådan... Jamen det havde jeg jo også sidst. Du så, hvordan det skete i sidste episode. Ja, selvfølgelig. Du kan hoppe ud over kanten. Så fik jeg lidt. Ja, vi startede som venner. Ja, og slutter som fjerde. Hey, vent lige. Nej. Jeg tror faktisk, der var en vej tilbage. What brings you here? Nå, var der sådan en quest eller andet, måske. Det kan være, at vi kan gå derhen, når vi har nakket ham der, tror jeg. That is why it smells like cat piss. Han er herovre, så det kan vi godt. Ja. Jeg bare pas på, at vi ikke går for langt. Jeg skal bare lige gå en logo på den her. Jeg står bare slået ud i hjørnet, da jeg spiller, hvis jeg sidder med dig. Ja. Jeg tror, jeg er til det her. Ja. Altså, jeg har jo ikke et tvivl om, hvem det er. I can ruin you like a new carpet. Sweet. Ja, de har sådan nogle gode punchlines, synes jeg. Ja. Hvad hvis jeg løfter ham op? Eller så slår på ham. Sådan. Ja. Teamwork! Ja, det ved jeg ikke. Det hjælper jo egentlig bare mig.
kan man sige. Tror du ikke, der er en vej her? Men det må du... Jo, jeg tror det, så... Jo, der er en der går. Det første sidequest, så. Accept! Sidequest! Find a pinbow for Princess Kitty. Okay. Jamen, er det tilbage, Silent eller hvad? Pinbow. Altså, jeg tænker frem. Okay, fordi at... Ja, det må være... Det mest naturlige. Så går vi efter tynd. Fuck fjenderne. Ja. Den der store kat der, den kaster sig med mig, det kan jeg så godt lide. Altså, så må du kaste med den. Hold op. Jeg sidder fast her. Det gør ikke noget, Anders. Jeg henter dig, når jeg har hentet alt guld. Er du færdig? Ja. Man kan vide om, er det kills, eller er det damage, tror du, den tæller? Det må næsten være kills, ikke? Tror du det? Det kan godt være. Det er ikke svært, altså. Jeg ved ikke, hvad vi skal... Der står ikke noget med, hvor meget vi skader, jo. Så. Nej, men det kunne være antal slag, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det må, jeg synes bare, at tallet for kills er meget højt, når det er, at vi slutter. Fordi der kører den jo... Det er rigtigt. Den er 100, og jeg tænker, det når vi ikke i én bane. Mindre vi selvfølgelig dør og genstarter, ligesom sidst. Ja, det kan så det være. Hey, her. Der ligger en kat deroppe. Åh! Der kørte jeg Ultimate Bird Back Style. Åh, det er den! Jeg løber. Skal væk fra de der. Jeg ved ikke, om de kan tage den igen. Det tror jeg ikke. Kom her, Anders! Så. Run! Hvorfor Star Wars? Nej, det var ikke Star Wars, det var... Okay. Det lyder faktisk ikke... Er jeg for langt nu? Nu er jeg for langt. Ja, det var herovre, ikke? Jeg sidder selv og styrer på min... Nej, det var længere tilbage. Anders, du må lige holde styr på, hvor der er vi nået til. Ja. Du skal til... Ej, så. Så var den af. Og Anders? Ja? Nej. Okay, det kan tage meget lang tid det her, hvis du bliver ved. Ej. Så jeg flinker bare gå derned. Ja, du får ret, og jeg får fred. Ja. Hvad så? Jeg tror, jeg skal kaste. Nej. Nej. Jamen, jeg kan ikke... Sådan. Sådan. Hvad så? Hvad får vi? Okay, here's the special reward I found for you, mamma Et rottesvær. Hvem får det? Fight. Nå, vi skal kæmpe mod hinanden. Så kan du godt komme her, du. Ja, det er du. Anders, du skal bare tæskes nu. Det er mit rottesvær. Jeg kan ikke engang få lov til at charge. Du kan ikke få lov til noget som helst, du. Mit charge er det eneste gode trick, jeg har. Ja, så er du lidt på den, kan jeg godt se. Noah health increased speed. Ja, den kunne du godt have fået. Ja, den kunne jeg godt have brugt. Men tænk nu, hvis jeg fik den, og så stod der sådan noget, at man altid ville få mere guld end ens modstander. Det er sådan et, jeg regner med at købe. For alt teammate. Mit guld. Ja. Alt det guld, du ikke har. Jeg rusher frem, jeg skal bare... Der er bare guld. Jeg kan godt mærke det på dig. Du er på gold rush. Checkpoint! Ja, det må du godt få. Det må du gerne få, efter jeg beatede dig. Oh, der er kat. Der er kat. Nu skal du dø, kat. Du er forvirret. Jeg kan mærke, at du koncentrerer dig, Anders. Jamen, det er fordi min han charger en underlig vej, hver gang jeg spiller. Så kører en modsat vej, hvad jeg vil. Du, er det dig, eller er det bare katten, der stunner sig selv hele tiden? Jeg ved det faktisk ikke. Det kan også være, at det er dit rotte, desværre. Ja, det kan det godt være. Shine red light. Shine red light. Viking zombies! What brings you to the court of King Fluffy? Yeah. Come to find Loki, who lodges with the witch Morgaga.
Føler mig snydt. She raised me from the time I was a kitten. But then I was cast out most cruelly. Han overhovedet live, den der kat? Nej, det tror jeg ikke. Scrawny deity. Men den har ikke krydser for øjnene. Det tænker jeg, det ville de have gjort, hvis det var. Men ellers havde de gjort den at leve. Jeg tror, de ville have gjort den i live, hvis at den ville have haft nogle replikker, hvis den var i live. We go to beat Loki. I will not allow it. If Morgaga loves Loki, she will have him. That's really pathetic, dude. Ouch. It's kind of romantic. No? It's kind of romantic. What it is. Kill them all! Så er der boss battle. Og der er flere katter. Jeg tænker, vi skal have med de der katter først. Hvad er den anden der? Ja. Det ligner en hårbold, kan det ikke være det? Oh. Nå, okay. Åh oh, nej, okay. Man skal tage dem, kaste dem, hop op og kaste. Og så går fuldstændig logo. Jeg laver lige det udeangreb. Ja, ja. Der er han nede igen. Det hjælper også med det støde ude der. Der er en hårbold. Ja, det var en hårbold. Han må give mange point til mig. Ja. Det skal så meget. Det er bare... Kan du komme væk? You fools! I was born with 9 lives! Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. I've lost a few. 3 lives and captured 2 lives because poison mushrooms looked really tasty. Another 3 just now because... Oh god, I surrender! I surrender! Take us to the mash! Very well. Okay. Behold the grand. Det er verdens største katteland, det der. Built long ago by Eldritch hands using a kit they purchased on Amazon. Luck with your obsessive unreciprocated relationship with Morgana. For product placement fra IKEA og Amazon og Instagram. Ja, jeg tænker det er meget lidt. Sådan, så. Trummer vi jo. Yeah. Nice! Anders, dit guldsvin igen! Ej. Det er tæt. Det står der så? Står der 2-1 til mig? Ja, så gør den så bare. Yes! Det er fedt. Men du har dræbt flest den her gang, det kan man se. Jamen Anders, du skal ikke komme og trøste mig, når det er dig, der vinder alligevel. Du kan ikke sige, at du fik flest kills. Nå, det var endnu en gang lort. Jeg håber, I kunne lide den her episode. Og så håber jeg, at jeg vinder i næste episode. Hvis I kunne lide den her, så giv den her video et like. Skriv nogle kommentarer nede under, så vil vi gøre alt for at svare på dem. Og så ses vi næste gang, vi laver en episode. Husk at subscribe, hvis du vil se mere. Helt sikkert. Husk at subscribe. Så ses vi næste gang i endnu en episode af Zombie Vikings. Hej hej. Jeg håber, du kunne lide det, du lige har set. Hvis nu du kunne det, så må du meget gerne give det et like, du må meget gerne dele, og du må selvfølgelig meget gerne subscribe. Pixel TV er en lille uafhængig tv-station, og det vi lever af, ja, det er, at det spreder sig. Så tak for det, og tak fordi du så med.